Digital Group leverer dokumentløsninger til alle slags virksomheder. Vi samarbejder med nogle af de største producenter inden for print og digital dokumenthåndtering, så uanset hvilken printer du bruger, har vi en løsning til dig. Det gælder både printløsninger og intelligent håndteringssoftware, som automatiserer og skaber bedre overblik. Det er altid dig og dine behov, der er i fokus. Og sammen finder vi en skræddersyet løsning, der passer perfekt til din virksomhed. Unikke løsninger er Digital Groups DNA. Vores in-house service team er med hele vejen, og det er de samme personer, du møder hver gang, du handler med os. Vi har mere end 17 års erfaring og er landsdækkende, også med den gode service. Kontakt os nu, og lad os sammen finde den bedste printløsning for dig, så du kan koncentrere dig om din virksomhed og få mest ud af din tid og penge.